Jo, hvad så alle sammen, og velkommen til den her video her. Det her, det bliver sådan en raw, uncut, fuldstændig video. Fordi at jeg tænkte, at hvis Johnny Gade kan, så kan jeg også. Det er fordi, jeg så, at han har lavet tit sådan nogle videoer her, hvor han bare lige optager på sin phone, eller whatever, og så lige kommer sådan en hurtig update-ting. Videoformat af en art, hvilket jeg egentlig synes kan være fedt nok, fordi jeg har en masse ting, jeg gerne vil filme, men nogle gange, så det, der lidt ødelægger det, det er fordi, jeg tænker sådan, jamen det er ikke en stor nok video det her, eller det er ikke noget, som folk de gider at se, eller et eller andet. Og nu er sådan lidt, det her, det vil jeg rigtig gerne snakke om, men det er også begrænset, hvor mange der interesserer sig for det. Så nu hopper vi bare ud i det, og så ser vi, om folk kan lide det, og hvis de kan det, så er det fint. Og hvis man virkelig gerne interesserer sig for det, så vil man jo gerne se med. Ved jeg, så der faktisk har noget på gulvet engang. Jeg har ikke nogen bukser på, men det er også fordi, man er fuldtidsstreamer, så kan man lidt gøre, hvad man vil. Nå, men det jeg i hvert fald skal snakke om, det er, at jeg har investeret i noget, der hedder en streaming backpack. Og det er basically noget, man sådan lidt selv bygger. Man kan også, jeg tror godt, man kan købe en færdigbygget en. Men nu har jeg bygget det her selv. Fuck, der er meget hård det hele. Hvad fanden har jeg haft med hjemme? Nå. Men man bygger i hvert fald den her backpack ud fra en hel masse ting, og så kan man købe den samlet, hvor nogle andre bygger den for en. Men nu har jeg bygget den selv, fordi jeg ligesom godt vil have styr på, hvad der er i den. Det, som sådan en backpack blandt andet består af, det er basically, jeg har den her, tror jeg. Bank. Der er lige noget, der ligger hulter til bulter her. Noget, jeg skal gerne lægge inde i backpacken. Men ja, jeg har den her. Det, som den basically består af, det er, at jeg har et GoPro her. Det er bare et hvilket som helst kamera, men nu sådan en GoPro, det er rigtig nemt at montere, det kan man have med rundt og sådan noget der. Det fylder rigtig lidt, og så kan man lige, du ved, og sådan en lille lys om på, mega smart. Så der er GoPro her, og der er kabel til, hvor der er stik ind i kameraet, strømkabel og HDMI-kabel. Fordi at hvis man så går ned i kassen her, eller ned i backpacken, så hernede, hvis man overhovedet kan se det, så ligger der sådan en lille boks, som basically, det den gør, det er, at den modtager videosignal, så der er for eksempel HDMI-stik for GoPro ind i, og så er det så, at den kan forbinde 4G-forbindelser, fordi at på selve kassen, der er sådan en lille, modem her. Dem kan man have to af sluttet til. Man kan have to sluttet til med USB. Og så kan man slutte ind til med Ethernet, som jeg har her. Og så kan man slutte til med Wi-Fi. Så det du basically kan gøre, det er, at du kan have to af dem her til med USB. Jeg har for eksempel et 4G modem, eller det er faktisk 5G. Det her er sluttet til, hvor der er SIM-kort i. Og så kan du også have for eksempel en ekstra 4G router. Du kan også bare have et mobil hotspot og sådan noget der. Det er faktisk også tit meget, meget godt. Men så det den gør, det er, at den samler forbindelserne, og det er faktisk en meget speciel teknologi, som ikke sådan, så mange andre kan provide, og det betaler man også rigtig mange penge for. Jeg tror, boksen i sig selv koster sådan noget 8.000, og så selve licensen til at kunne bruge det der, hvor den smelter forbindelserne sammen, koster 3.000 om året, så det er jo sådan noget 300 kroner om måneden, sådan der. Hvilket er jo ret, ej, det er faktisk, det er uden moms. 400 kroner om måneden, tror jeg. Så 400 kroner om måneden, tror jeg, det koster. Hvilket jo er ret dyrt, især fordi du skal også have 4G-forbindelse. Jeg skal have SIM-kort i de der to modem, der de to hvide der, der skal jeg have et SIM-kort i, og så skal jeg også have et SIM-kort i min 4G, og så, altså op til 4, ikke? Nu har jeg tre forbindelser, og det tror jeg, det koster omkring, hvis det her, det skal køre, så bare i faste forbindelser, abonnementer eller sådan noget, koster det sådan noget 700-800 om måneden, så det er rigtig dyrt. Men så virker det også, og det er for en god kvalitet og sådan noget, fordi at den kan streame sådan noget, altså når jeg streamer på Twitch for eksempel, når jeg streamer på min computer, så er det sådan noget 8.000 bitrate. Den kan vist sende forbindelse ud fra kameraet af på sådan noget 12.000. Så det er jo rigtig god forbindelse, så det er også mere end hvad man har behov for, men du ved, grund til at man så vælger at kombinere mange forbindelser, det er fordi, at lad os nu se ude på landet, så er der ikke så god forbindelse, men det kan være, at det er fordi, I har en dårlig udbyder. Nu har jeg tre forskellige udbydere, som er de eneste tre i Danmark, der har master. Så kombinerer den forbindelsen, det vil sige, at hvis jeg nu har 2 megabit på den ene forbindelse, og 2 megabit på den anden, og 3 megabit på den anden, men jeg skal bruge 8 megabit i alt, jamen så kan den, det er 7 megabit. Men så kan den samle forbindelserne, så du ved, at jeg får en bedst mulig forbindelse, hvilket er mega nice, fordi når jeg streamer fra telefoner, hvilket jeg tit har gjort før i tiden, når jeg streamer for eksempel fra, hvor har jeg streamet fra min telefon af? Når jeg for eksempel IL streamer, bare generelt, jeg streamede med Esther for eksempel i Tivoli, eller ikke Tivoli, Aalborg Zoo, der var det, og i Forop Sommerland. Forop Sommerland, der var det med GoPro, men det var sådan lidt et sjovt setup. I Zoo, der var det med, med telefonen. Så og det er egentlig fint nok kvalitet, og hvis der er god forbindelse og sådan noget der, men der er tit, der kan være udsving, der er tit forbindelsen ikke særlig god. Du har også kun én telefon, der skal sidde og streame, og det begrænser bare lidt signaler og sådan noget der, hvor godt forbindelse det bliver. Så det er det, der er smart ved den boks her. Og det er mega cool, fordi så kan jeg, hvis jeg lige prøver at lægge alting sammen her en gang, nu skal vi se boksen, den er hernede. Der er noget kabel, der stikker ud her. Prøv lige at lægge så meget muligt. Det man så gør, det er, at man lige skal afmontere. For eksempel nu har jeg den på sådan en selfie-stik her. Det er hvis jeg gerne vil gå rundt og filme selv, men det der er rigtig smart ved den, det er, at man skulle gerne, for helvede den er hård den her,
Hvad? Er jeg bare en fis, eller hvad? Sådan, jeg ikke kan. Sådan her. Det, man gerne vil have, det er, at man gerne vil have friheden. Fordi det, jo, det skal være så praktisk som muligt. Og det er det her setup overhovedet ikke. Men kvaliteten er god, så det, er sådan, det går lidt op. Skal man have den her ned i, og man skal også lige have en powerbank ned i. Og det grund til, at man skal have så stor en her, det er, fordi den har AC-strøm. Og det er fordi, at den boks, jeg har købt, der er vildt lige kommet en ny boks, hvilket er fucking træls. Fordi så har jeg købt en forældet en, lige da der kommer en ny. Dårlig timing, men det er, hvad det er. Men der kommer en ny boks, og den kan bruge bare USB-C til at lade med, ligesom en MacBook lader med USB-C, eller telefon lader med USB-C. Så kan den også lade selve den der live view der, for lige nu skal den bruge, teknisk set skal den bruge normal strømudgang, hvilket du ikke lige har, når du løber rundt, så skal du have sådan en converter, som jeg har for eksempel fået der. For helvede, jeg er idiot. Jeg skal lige have den igen her. Men ja, hvis det er meget hyggeligt med sådan nogle videoer her, hvor der ikke bliver klippet i, da jeg bare sidder og snakker, fordi det er meget hurtigt for mig at uploade, og også egentlig, hvis jeg gerne vil have nogen, fordi jeg tænkte at lave det til sådan en slags miniserie, det her. Du ved bare, det er jo ikke, fordi videoerne er særlig god kvalitet eller noget, eller de er særlig gennemtænkt, men du ved, det er bare mere for, at man lige kan lave sådan en slags opdaterings, setup-opdatering. Fordi jeg får tit nyt gear på værelset, og muligt andet sjovt, og jeg ved, der er rigtig mange af jer, der er interesseret i gear, og jeg synes, det er sjovt at høre om og snakke om. Så tænker jeg bare, jamen, så lad mig lave nogle små videoer, hvor jeg ligesom opdaterer, hvad har jeg købt, hvad er jeg i gang med at lave, som jeg gerne vil vise jer. Fordi at, så slipper I for at skulle se sådan en video om året, hvor jeg har lavet 10.000 opdateringer. Så kan I ligesom få de opdateringer løbende, når jeg laver dem. Så skal man lige... Det er godt nok stramt, den her mount her, men det er, hvad der er. Godt se. Så nu har jeg mountet den fast her på backpacken. Bum. Sådan der. Så har jeg GoPro her på, hvis jeg lige kan sætte jer op en gang. Sådan der. Så er det, at jeg kan tage min rygsæk her på. Der stikker sådan et kabel herude, der skal man lige sørge for, at det ikke er over det hele. Men så tager jeg rygsækken på, og så kan jeg basically streame fra det kamera der. Så når jeg løber rundt og sådan noget der, så afhængig af hvor langt det er sat op og sådan noget der, så er det måske lidt skævt og sådan noget der. Men så har jeg GoPro her, og så når jeg løber rundt, så ser jeg sådan her ud, og så kan folk jo ligesom se, hvad jeg laver, når jeg streamer. Jeg kan cykle en tur, som for eksempel jeg gjorde i går. Og så tænker man nok, jamen okay, du har streaming setup her, og du sender forbindelse ud. Jamen hvad gør du så i forhold til, når du skal se, hvad folk de skriver? Fordi der er også folk, der sidder sig med på stream. Jeg skal lige... Sådan der. Det var lige mikrofonen, der lige var indstillet mærkeligt, tror jeg. Wow. Sådan der. Så har jeg på telefonen her. Det kan være, jeg lige skal ændre signalet igen på mikrofonen. Så har jeg en app. Og det er fordi, det er meget smart. I kan basically se, hvordan det fungerer normalt. Sådan der. Det, der normalt fungerer på, det er, at jeg har to forskellige apps, jeg bruger. Det er, jeg har Larix Broadcaster, og så har jeg Dangchat. Der er mange af jer, der spørger, hvordan man IL streamer. Det, jeg gør her, det koster jo sådan 20.000, det setup her. Men det her setup, det kan du bare gøre med en telefon og et 4G-kort. Jeg har en app her, hvor jeg kan se, der er tryk live og det der. Så det, jeg plejer at gøre, det er, at jeg trykker opdelt skærm. Det kan man på Android. Jeg vil anbefale at have en Android-telefon til der. Og så er der også, skal lige sørge for rotation det på, så gør jeg sådan her. Så kan jeg basically, når jeg sidder og streamer det her, det er det, jeg sådan kan se, når jeg streamer normalt med telefoner. Det er jo mega nemt at have det her frem for hele backpacken, og det er også meget nemmere for jer at starte med. Men så herude siden, der kan jeg se, hvad folk de skriver, der, det er godt nok fra i går her, i går aftes. Og så herude, der kan jeg se feeden, og så kan jeg bare trykke live der. Og det eneste, det kræver, det er, at man har noget, der hedder en RTMP-server, og det er en, jeg har fået af en streamerkammerat, som jeg også bruger til med backpacken her. Men ja, så streamer man herfra. Mega smart. Det jeg så gør i stedet for nu, fordi ja, der er også noget, der er flere ting på det setup her, der er sjovt. Da jeg har den her app her, der hedder StreamBuddy. Og basically det den gør, det er, at den har en browser source heroppe, så her kan jeg se, hvem der har subbet senest. Og så kommer den også op med alerts. Det vil sige, at jeg kan høre alerts og lyde på telefonen, hvilket er mega sjovt. Og så hernede, der kan jeg se chatten, når folk skriver. Så kan jeg skrive KK. StreamBuddy. Nå, det er fordi, jeg ikke har premium-missionen, så kan jeg ikke selv skrive deri. Det kan være, at jeg lige skal købe den. Det finder jeg ud af. Men i hvert fald, så bruger jeg den app her til at kunne det hele. Fordi på min backpack her, der har jeg nemlig også... Skal jeg se. Min backpack her, måske se. Hvor har den til at hænge et eller andet sjovt sted? Jeg tror, jeg har. Jeg har nemlig en lille højtaler. Jeg har sådan en lille JBL en her. Sådan en lille hygge, den købte jeg lige i går. Og det vil sige, at den kan jeg jo egentlig bruge til at få, kan man sige, notifikationer på stream, når folk de resubber og alt sådan der, så kan jeg høre det med lyd. Og det er jo også meget sjovt det der med, fordi så kan man lave det der, der hedder text to speech, hvor det er, at min
Min backpack, den ligesom, når I skriver en donation, eller I laver en donation, og I skriver en tekst, så kan den læse teksten op, og det er der mange, der synes, der er sjovt og sådan noget der, hvilket jeg også synes, der er ret grineren. Men det er en fed feature, man kan det, og det virker bare. Jeg satte det op i går, og det virker. Nu skal jeg lige teste noget mere, fordi jeg har købt det der abonnement, der gør, at forbindelserne knytter sig sammen. Det er ikke aktiveret endnu. Jeg ved ikke, hvorfor det ikke virker, men jeg prøver at få det til at virke. Det virker ikke lige nu. Det kan godt være, at det lige går et par dage, før det aktiveres ordentligt og sådan noget der. Men ja, mega fedt setup upgrade, det der. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I har flere spørgsmål omkring det setup her, så vil jeg med glæde svare på det inde på stream. Jeg streamer rimelig ofte, næsten hver dag, inde på twitch.tv/jackstyle. Har vi da tjekket min stream ud? Jeg er også live i dag, så ja. Tak fordi I så med. Hvis I godt kunne lide sådan en slags update-video her på en setup upgrade i mit værelse til mit setup her, så smid gerne videoen like, og så sig, hvad I synes. Tak fordi I så med. Vi ses.